Vi vinder 3 i de reservedamlet i dag. Både Superliga-holdet og midtenholdet er inde i en lidt svær periode. Hvad kan man så bruge sådan en kamp til? Ja, men jeg tror, det giver nogle selvtillid at få lavet nogle mål, både som hold og som individuelle spiller selvfølgelig. Og der har vi manglet på både U19 og Superliga-holdet, som sagt, på det sidste. Og du bliver skiftet ind i dag og laver 2 kasser. Hvordan ser det der indhop? Ja, jeg synes, det var et okay indhop. Vi havde ikke så meget bolden de sidste 20 minutter, men når vi havde, så galt det for mig om at komme ind i feltet og være, hvor jeg skulle. Og det var jeg så, og så fik jeg 2 bolde i mål i dag. Så. Hvad betyder det for dig personligt? Det er fedt at score, og jeg elsker at score lige meget om det på U19 eller på reserveholdet, eller en dag forhåbentlig på Superliga-truppen, men jeg skal bare score så mange mål, jeg kan i de kampe, jeg spiller, og når jeg scorer, så giver det selvfølgelig noget selvtillid og noget håb og noget selvtillid til næste gang. Altså, det er jo ikke nogen hemmelighed, at Brøndby er inde i en periode på Superliga-holdet, hvor vi leder lidt efter de offensive løsninger. Føler du ikke, at sådan en kamp her, det gør, at du gør lidt opmærksom på dig selv over for træningstiden? Jo, jeg er sikker på, at det også gør lidt opmærksom, men vi træner hver dag, og vi laver alle sammen mål til træning hver dag, så jeg tror, de har nok at se til, men jeg håber, at jeg kunne give et positivt indtryk for både mit spil, men også det, at selvfølgelig lave mål nu, hvor vi mangler det lidt. Føler du, du nærmer dig? Det synes jeg. Det føler jeg hele tiden, og jeg synes, vi har en rigtig god trup og nogle rigtig gode spillere og trænere, så jeg føler, jeg udvikler mig, og jeg er i et godt miljø, hvor jeg er glad for at være lige nu, og jeg føler, at jeg i hvert fald nærmer mig jer. Tak for det. Så lidt. Skal jeg tilbage i det vigtige tidspunkt? Sådan er det. Umuligt.